Ja, her langt op på bakken, der ser vi Andreas Tinggaard. Kom på sit snowboard. Kommer lige straks ud i solen. Der kommer han ud i solen lige foran os. Følger ham med kameraet. Med rockstar-brillerne. God stil. Længere op ligner det en af trasserne. Det må det jo være. Der var lige ved at gå galt. Det ligner angiveligt en... det er svært at sige. Er det en Benjamin? Det er en Benjamin. Det grønne monster på bakken. Det er sådan en rigtig flot stil. Der kommer han. Prøv at se kameraet. Der. Nu har vi så, som tidligere sagt, Aaron TRAs. Han forsøger sig med sin store slalom på sin nye lejede ski. Han giver den noget gas. Vildere Klovn! Rigtig flot stil. Og har vi så igen. Døden på bakken. Klaas Melgaard. Ellers rigtig fin stil. Og Kors Lars på sneen!